Hej og velkommen til en modding video. I dag en lidt kort en, men med en lille fed detalje alligevel. Hvis I kigger på den her traktor, så kan I se at navne er samme farve som fælgene. Og det er alligevel hvilken farve vi vælger, så er det samme farve. Sådan. Og vi tager den der, og vi kan tage sådan der. Og de er alle sammen i samme farve. Så nogen siger, ja, det er måske nogen, det er en smagssag, hvad man synes er fedt eller ikke er fedt. Men det behøver jo ikke absolut at være på en traktor. Det kunne lige så godt være på en vogn eller på noget andet. Nu kan se en rød farve der, for eksempel. Den er godt nok lidt easy. Vi tager den røde fendt der. Så er den ikke sort, eller hvad farve den så ind er. Den kan desværre ikke laves konfigurerbar, sådan som man selv kunne bestemme, hvad farve det var. Men det er ganske enkelt at lave, så jeg vil lige hoppe ud af spillet en gang, og så vise jer, hvordan man gør. Her har jeg så åbnet XML-filen til den her traktor, og så ligger der alle de her wheels-konfigurationer. Nogle er der mange af, nogle er der ikke ret mange af. Og lige efter den, så kommer der hernede noget med hops. Og så er det Rim Color Configuration nedenunder, og så længere ned i systemet være, hvis man skal have farvevalg på selve traktoren. Men så her under Hops, under Color, så sletter man simpelthen bare alt det, der står her, eller ikke næsten, men det hele, i hand til Color 0. Mellemrum taster vi så en gang, og så skriver du Use, og det her det er meget vigtigt, skriver det med den rigtige størrelse bogstaver. Og så stort R, Rim, og så Color med stort C. Lige med apostrof, true, apostrof, og så, hvad hedder den der nu, det kan jeg ikke huske, og så den der. Sådan, det er faktisk det eneste, I skal lave, og så trykker I igennem. Og så hopper vi lige ind i spillet, for ligesom at være sikker på, at det 100% virker. Ja, det var sådan set det. Så. Jeg hopper ind i spillet igen, og så kan I se, at jeg har valgt Chrome. Og det kan selvfølgelig godt være lidt svært at se her, så den prøver vi faktisk bare at købe. Sådan, og så hopper vi ud her en gang. Og over i den her, så kan I se, hvis jeg hopper ud og kigger, at de er i Chrome. Og det ser faktisk... Altså, jeg ved godt, at det måske er lidt for meget gejl igen, men... Det ser faktisk federe og federe ud, som hvis de er sort inde i midten. Så det... Her, der er det en... Der synes jeg, det er fedt. Det kunne også være en bil, eller en lastbil, eller et eller andet, som kører med hops. Så er det muligt at gøre sådan her, eller en trailer. Der er masser af muligheder, hvis man ser her. Man tager lastbilen her for eksempel. Der er den her også, hvor den her inden er sort. Og det foregår på nøjagtig samme måde. Det her der er Rim Color. Og så kan I se, at der malte man den blå. Jamen, så kan man gå ind og sige, at den her inden skal også være sort, ved at skrive den der ind. Eller man tager en vogn. Eventuelt, nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvorfor nogen af de her vogne, der er, du kan se, den der, det ved jeg ikke, om det der, det er en hop, dem der, de grønne der, eller det er en del af understellet på den her, men det kunne godt tænkes, det var det, men det er ikke sikkert. Nu ser man her lastbiltrailer, der er de også sort. Det kunne også være lidt fedt, hvis de var i samme farve, altså de også var helt krom eventuelt. Eller her. Jeg ved ikke, om man kan lave dem her om, men det ligner i hvert fald hops. Så det vil jeg tro, man kan. Så det kunne egentlig være lidt fedt, hvis man bare kunne skifte dem, hvis man synes, at de skal ikke være grønne dernede. Det ser da åndssvært ud. Så ja, så gå ind og ændre det. Som jeg har vist her. Vi hopper lige tilbage til traktoren. Ja, også hvis du for eksempel tager en John Deere traktor. Jamen, den har det jo faktisk. Bortset fra den der, den er ikke sort, men den der, den er gul. Og der tror jeg bare, den er konfigureret til at være gul. Jeg ved det ikke, jeg har ikke prøvet at lave farvevalg på en John Deere traktor endnu. Ikke så vidt jeg husker. Jo, det har jeg. Men der kan jeg ikke huske, om de var sort, eller hvad farve de nu lige de var. Og her, der har du også, at den er i hvert fald gul. Og jeg ved ikke, hvad der sker, men prøv at frem. Vi kan i hvert fald gøre det ved fænden her, så kan I få nogle super fede fælde ud af det, hvis I har lyst. Så det var videoen for i dag.
Så tusind tak, fordi I har set med, og kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.